Her har vi en mand og en ambulance med udrykning. Ambulancen bevæger sig langsomt eller hurtigt mod manden. Ja, Langsomt eller hurtigt. man ved det ikke. Nu kan ambulancen Og have nu, med. ja. Manden optager lydbølger fra ambulancens lyd. Ja, og det er sådan noget med, at nu vil manden høre sådan en dybere lyd, end han ville, da ambulancen kørte foran ham. Starter vi den forfra. Det er nu lyden, nu er det sådan med en høj frekvensagtig. Så lydbølgerne foran, de har et kort mellemrum, eller kort amplitude. Ja, kort amplitude, og den bagved har lang Og amplitude. når den passerer ham, som den gør lige nu, så får de længere amplitude. Og tidsintervallerne mellem bølgefronterne bliver større. Ja. Men det er sådan noget med, at man kan finde, sådan, hvad frekvensen er både foran og bagved. Og det er noget med, at man skal tage sådan frekvensen fra selve, hastigheden fra lydkilden eller sådan noget, som hedder U. Og så er det noget med, at man tager ligesom den frekvens. Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Men det er noget med, at man kan finde det, fordi så finder man sådan en forskel i frekvensen, som hedder delta. Ja, delta F, ikke også? Og det finder man så, og det er så forskellen, og så kan man så plus eller minus det med den oprindelige frekvens eller sådan noget, og så kan man så finde frekvensen foran og bag. Ja, rigtig dårligt forklaret. Det lyder rigtig fornuftigt. Ja. Tak skal du have. Så tak fordi du kom ind til os i dag. Ja, det var så lidt en anden gang. Du er altid velkommen her i studiet. Og Julie skal også sige noget. Sige det der. Nu fjerner lydgiveren sig fra personen, og tidsintervallerne mellem bølgefronterne bliver større. Hej, Mia. Det vidste de jo ikke. Kan de ikke. Og der er også huse i baggrunden. Og en sol. Yes, lige præcis. Så gør det.